Søren, du har en speciel grund til at gøre det, du gør her med Team Rynkeby. Det er nemlig rigtigt. I 2006 der fik min datter kræft, og desværre så er hun en af de, der ikke klarede den. Og hun døde i 2008. Det er jo sådan, at den sygdom, min datter Maria havde, den var der, da hun fik sygdommen, var der cirka en tredjedel, der kom igennem og blev helbredt af sygdommen. I dag der er det faktisk sådan, at man er oppe på en halvdelen, som bliver helbredt af sygdommen. Det vil sige, at det er et stykke arbejde, som børnecancerfonden gør, det er et stykke arbejde, Team Rynkeby gør, og cykelrytter, der har gjort det igennem snart et år. Det betyder rigtig meget, og det flytter meget. Forskningen, den gør jo, den rammer bredt, og det hjælper os alle sammen. Og det er det, jeg støtter op omkring. Det er jo sådan, at når det hele er slut, så savner jeg jo selvfølgelig stadigvæk min datter. Sådan vil det altid være. Men ved at køre med her, så kan jeg være med til at gøre en forskel. Og det er det handler om for mig nu.